Hej, mit navn er Alex, og nu skal vi lære dansk. Her kommer der en kort historie om at arbejde på deltid. Astrid arbejder i borgerservice hos Rødovre Kommune. Astrid works in citizen service at Rødovre Municipality. Kommune betyder municipality. Borgerservice betyder citizen service. Hver dag møder hun borgere med smil og tålmodighed, uanset om det handler om at forny pas, søge om offentlige ydelser eller udfylde kørekortsansøgninger. Every day she meets citizens with a smile and patience, whether it's about renewing passports, applying for public provisions or filling out driver's license applications. Bemærk den omvendte ordstilling i sætningen. Hver dag møder hun borgere. Hvis man sætter hver dag til sidst i sætningen, så lyder det i stedet for, hun møder borgere hver dag. Vendingen handler om oversættes bedst til it's about. Astrid elsker sit job, men endnu mere elsker hun sin korte arbejdsdag. Astrid loves her job, but she loves her short working day even more. Bemærk igen omvendt ordstilling, inversion, i anden del af sætningen. Men endnu mere elsker hun sin korte arbejdsdag. Hvis man sætter endnu mere til sidst, lyder sætningen, hun elsker sin korte arbejdsdag endnu mere. Som deltidsansat kan Astrid gå hjem allerede kl. 14:30. As part-time employee, Astrid can go home as early as 2:30 p.m. Bemærk igen omvendt ordstilling. Som deltidsansat kan Astrid gå hjem allerede kl. 14:30. Hvis man sætter som deltidsansat til sidst i sætningen, så lyder det i stedet for, Astrid kan gå hjem allerede kl. 14:30 som deltidsansat. Man kan også sige, Astrid kan som deltidsansat gå hjem allerede kl. 14:30. Det betyder, at hun har masser af tid til sine 2 små børn, som hun henter fra børnehave og vuggestue efter arbejde. This means she has plenty of time for her 2 young children, whom she picks up from kindergarten and daycare after work. Masser af tid, plenty of time, børnehave, kindergarten, vuggestue, daycare. Vugge betyder crib eller cradle, og stue betyder room eller living room, så en vuggestue er a cradle room og cradle place. Ofte går de i parken, hvor børnene suser rundt på legepladsen, mens Astrid sidder på en bænk og lytter til deres latter. They often go to the park, where the children run around on the playground, while Astrid sits on a bench and listens to their laughter. Bemærk igen omvendt ordstilling, inversion, i første del af sætningen. Ofte går de i parken. Man kan også sætte ofte ind i sætningen. De går ofte i parken. Men så kan man ikke fortsætte sætningen, så slutter den. Konstruktionen ofte går de i parken lægger op til en fortsættelse til hvad der sker bagefter. Andre dage bager de boller eller hygger sig med farveblyanter og malebøger ved spisebordet. Other days they bake muffins or enjoy themselves with color pencil and coloring books at the dining table. Igen indledes sætningen med omvendt ordstilling. Andre dage bager de boller, så man lægger op til, at der kommer en delsætning mere bagefter. Bemærk, at grundledet, subjektet, er udeladt i anden del af sætningen. Eller hygger sig med farveblyanter. Den fulde sætning ville være, eller de hygger sig med farveblyanter. Men de kan udelades, fordi det lige er blevet nævnt i første del af sætningen. Andre dage bager de boller eller hygger sig med farveblyanter og malebøger ved spisebordet. På kontoret har Astrid 2 tætte kollegaer. In the office, Astrid has 2 close colleagues. Igen omvendt ordstilling. Man kunne også sige, Astrid har 2 tætte kollegaer på kontoret. Markus, som også arbejder på deltid, er passioneret sportsudøver. Markus, who also works part-time, is a passionate sportsman. Sportsudøver på dansk er ikke kønsspecifikt. Både mænd og kvinder kan være sportsudøver. At udøve betyder to do eller to exercise.
Hans fleksible arbejdstid giver ham mulighed for at træne intensivt og deltage i konkurrencer. His flexible working hours allow him to practice intensively and participate in competitions. Mulighed, opportunity, det giver ham mulighed for, det betyder it gives him the opportunity to. Han og Astrid har et godt samarbejde og griner ofte sammen, når dagens sidste borger er blevet hjulpet. He and Astrid have a good working relationship and often laugh together when the last citizen of the day has been helped. Dagens sidste borger, the last citizen of the day, eller the day's last citizen. På dansk bruger man ikke of-konstruktionen, som man ofte bruger på engelsk. Så det hedder altså dagens sidste borger, og ikke den sidste borger af dagen. Men ikke alle har samme mulighed for fleksibilitet. But not everyone has the same opportunities for flexibility. Hanne, deres tredje kollega, arbejder på fuldtid, selvom hun gerne vil gå ned i tid. Hanne, the third colleague, works full-time, even though she would like to reduce her hours. At gå ned i tid, to reduce her working hours, direkte oversat betyder det to walk down in time. Men det giver ikke rigtig mening på engelsk. Hannes kone døde sidste år, og som ene forsørger kæmper hun med at få hverdagsøkonomien til at hænge sammen. Hannes' wife died last year, and as a single breadwinner, she struggles to make ends meet. Hverdagsøkonomi, everyday finances, at hænge sammen, to stick together. At få hverdagsøkonomien til at hænge sammen, to make ends meet. Eller bogstaveligt talt, to make the everyday finances stick together. Her er der igen omvendt ordstilling, inversion, i anden del af sætningen. Som ene forsørger kæmper hun med hverdagsøkonomien. Man kunne også sige, hun kæmper med hverdagsøkonomien som ene forsørger. Hun er nødt til at beholde sin fuldtidsstilling for at kunne betale husleje og andre faste udgifter. She has to keep her full-time job to be able to pay rent and other recurring expenses. Hun er nødt til, she has to, for at kunne, to be able to. Trods deres forskellige situationer har Astrid, Markus og Hanne et stærkt fællesskab på arbejdspladsen. Despite their different situations, Astrid, Markus and Hanne have a strong working community at their workplace. Igen er der omvendt ordstilling, inversion, på grund af det indledende forholdsled. Trods deres forskellige situationer har Astrid, Markus og Hanne et stærkt fællesskab på arbejdspladsen. Man kunne også sige, Astrid, Markus og Hanne har et stærkt fællesskab på arbejdspladsen, trods deres forskellige situationer. Begge dele er lige rigtigt. De støtter hinanden i stort og småt, og det gør, at dagene i Rødovres borgerservice føles meningsfulde for dem alle. They support each other at all levels, and this makes their days at Rødovre Citizen Service feel meaningful for all of them. I stort og småt, in big and small, altså at all levels. Jeg håber, du fik noget ud af det. I hope you gained something from this. Skriv gerne en kommentar med dine ønsker eller spørgsmål til fremtidige videoer. Please write a comment with your requests or questions for future videos. Tak for at lytte med. Thanks for listening.